Hej og velkommen til infowebinaret omkring det nye kursus i online marketing målrettet flexjobber. Vi vil ved det her infowebinar fortælle dig omkring nogle forskellige ting, både i forhold til indholdet på kurset, men også i forhold til hvilke ting du kan gøre, hvis du ønsker at deltage ved kurset. Vi har lavet en agenda, så vi skal igennem. Og allerførst så skal vi lige starte med at sige, at hvis du oplever problemer med lyden, så kan du skrive det i chatten herunder. Det samme hvis du får nogle spørgsmål, så kan du også skrive det hernede. Så samler vi op på det til sidst, hvis der skulle være nogle spørgsmål. Det er en god idé at logge af Facebook og eventuelle streamingtjenester, sådan at du får den bedste oplevelse. Og til sidst, når webinaret er slut, så bliver du bare i rummet, så skal vi nok logge dig af. Yes. Dine værter i dag, det er Charlotte, ja, fra Jobvision, og jeg hedder Judith og kommer fra virksomheden Grafisk. Og så har vi også Helle med herude på sidelinjen, hvis vi lige kan få Helle ind i billedet. Hej. Helle er ansat ude hos Grafisk nogle timer igennem en ordning via FlexVision, som hører under Jobvision. Og ja, og så har Helle, hun er også kursist fra første hold, så hun vil til sidst fortælle lidt omkring, hvordan hun har oplevet kurset, og ja, vil komme med nogle anbefalinger derfra. I dag der skal vi gennemgå en kort præsentation af Grafisk og af Jobvision. Vi skal høre noget omkring, hvorfor vi har fundet på at lave det her kursus, hvad vi har som formål, selvfølgelig også omkring indholdet på kurset, og så skal vi selvfølgelig høre noget om, hvad du som flexjobber får ud af at tage det her kursus. Vi skal også høre noget omkring, hvilket udbytte virksomhederne får ud af det her. Og så har vi selvfølgelig noget praktisk information om kurset, og også nogle gode råd til, hvad du kan gøre, hvis du ønsker at deltage ved kurset. Til sidst så samler vi op, hvis der skulle være kommet spørgsmål i chatten. En kort præsentation af Grafisk, den står jeg for som indehaver af Grafisk. Jeg stiftede Grafisk i 2014, og de overordnede områder, som jeg arbejder med, det er hjemmesider og sociale medier, og så er det også foredrag og kurser inden for de områder. Jeg arbejder med e-mail marketing, og så laver jeg også mindre tryksager, altså grafiske opsætninger og logo og sådan nogle ting. I den forbindelse, der har jeg så siden februar haft Helle ansat, hvor hun startede i en praktik først, og så efterfølgende blev ansat igennem den her ordning, som hedder FlexVision, som er en fordel for små virksomheder, men det vil Charlotte komme lidt ind på lidt senere. Og så vil Charlotte lige fortælle om Jobvision. Hej. Jamen som sagt, så hedder jeg Charlotte Vestrup, og jeg er afdelingschef i Jobvision. Jobvision er et karriererådgivningsfirma, som har eksisteret i over 20 år, og man tager kontakt til os, når der skal hyres, fyres eller styres. Det vil sige, at vi arbejder med rekruttering, outplacement, og så arbejder vi også med trivsel på arbejdspladsen og karriereudvikling. I forhold til det her kursus, så har vi været super glade for at gå i gang med det, fordi at det matcher den profil, som vi arbejder med sammen med Grafisk, i forhold til at hjælpe flexjobbere i job. Og senere vil jeg komme ind på, hvad det er for et match, som vi ser, der er mellem flexjobbere og små virksomheder. Ja. Det, som der er formålet med kurset, det er, at den enkelte deltager får redskaber til at
arbejde med digital markedsføring for virksomheder, og samtidig så får de redskaber til at markedsføre sig selv i forhold til egen jobsøgning. Det betyder, at kurset det er skabt ud fra en tanke om, at de to profiler, nemlig flexjobberen og den lille virksomhed med begrænsede ressourcer, de matcher rigtig godt. Den lille virksomhed har måske ikke den direkte adgang til Facebook. Jo, det har de selvfølgelig, men de har måske ikke interesse i eller ressourcer for at brande sig selv igennem online markedsføring. Og i dag så er det bare en super vigtig ting at kunne det. Og flexjobberen arbejder i færre timer, og det betyder, at den lille virksomhed har lettere ved at tage en flexjobber ind, fordi det ikke er en dyr løsning, men noget, der kan matche den lille virksomheds behov. Så de to profiler, tænker vi, er et rigtig godt match. De resultater, vi har fra det nuværende hold, som vi kører online, det er med online markedsføring, det er, at 50% af deltagerne går direkte i job efterfølgende kurset, og 50% har lavet aftaler om en praktik med henblik på at blive ansat efterfølgende. Så det er super gode resultater, som allerede nu har vakt interesse hos specielt små virksomheder. Ja. Ja, så vil jeg lige fortælle lidt omkring kursets indhold. Det er sådan, at det vil være mig, der underviser på en stor del af det. Så derfor er det selvfølgelig oplagt, at jeg lige informerer lidt omkring indholdet. Det er sådan inddelt i emner, hvor vi ligesom prøver at samle tingene selvfølgelig. Det giver jo mest mening. Vi starter med at have en uge omkring værdiskabende indhold. Og det gælder sådan set alle platforme, hvad enten det er hjemmesider, eller det er på sociale medier, eller det er i forhold til at lave sine nyhedsbreve, så er det jo enormt vigtigt, at man kender de mennesker, man sidder og skriver til i den anden ende. Altså hvem er kunderne, og hvem er målgruppen. De ting skal vi selvfølgelig starte med at finde ud af, og vi skal også vide, hvordan vi så kommunikerer bedst til dem i forhold til de budskaber, vi skal fortælle for virksomheden. Vi lærer også at planlægge indhold på sociale medier, hvilket selvfølgelig er en fordel, også når man skal ud bagefter og egentlig stå for eksempel Facebook, men hvor man ikke er i virksomheden 5 dage om ugen, så er det et enormt vigtigt redskab at have muligheden for at planlægge via de her online redskaber. Man kan selvfølgelig ikke planlægge sig ud af alting, men det er et rigtig godt redskab at supplere med. Vi har også en uge med nyhedsbreve, hvor kursisterne simpelthen selv har oprettet en konto på et mailsystem, hvor man så efterfølgende går ind og laver nogle skabeloner ud fra de ting og emner, vi skal have i nyhedsbrevet. Og ud fra det, så laver vi simpelthen også nogle færdige nyhedsbreve, som vi sender ud. Og vi sender selvfølgelig ikke ud i flæng, vi sender til hinanden, og vi tester forskellige platforme og læser dem på forskellige platforme. Og vi har under hele kursusforløbet har vi en lukket Facebook-gruppe, hvor vi også bruger rigtig meget tid på at lægge opgaver og opslag op, og deler links og tips og tricks. Og det gør vi faktisk uanset hvornår det er, så er vi rigtig gode til at hjælpe hinanden under forløbet. Det er også her, man for eksempel kan lægge sine e-mails op. Så har vi også en uge med sociale medier, hvor det er hovedvægt på Facebook, hvor vi ligesom lærer de her discipliner, der er i spil på Facebook, i forhold til at lave noget rigtig godt indhold, og have fokus på, hvordan vi laver gode konkurrencer, og vi får også et indblik i annoncering, og hvordan vi håndterer en eventuel shitstorm. Der er masser af muligheder med sociale medier, og generelt så arbejder vi jo efterfølgende også med sociale medier, så det er ikke sådan, at det kun fylder en uge. Vi bruger simpelthen Facebook under hele kurset.
Så har vi en uge med mobilvideo, hvor at vi både træner, hvordan man optager, hvordan man redigerer, hvilket udstyr kan man prøve. Kursisterne de får lov til at prøve kræfter med forskellige slags udstyr og forskellige apps og får anbefalinger på, hvad er det de forskellige kan. Og hvis der for eksempel er en kursist, som tænker, jamen jeg vil hellere redigere på computeren, så kan vi også gå ind og sige, jamen så kan jeg vise nogle programmer, man kan bruge der. Så det afhænger rigtig meget af, hvor langt man vil med det, og hvor man er henne i processen. Men vi tager i særdeleshed også udgangspunkt i hele planlægningen bag mobilvideo, og i særdeleshed også i forhold til, hvilken historie der skal fortælles. Vi arbejder blandt andet med storyboard og gør noget aktivt for at finde ud af, hvilken videokategori der er den bedste for den enkelte video. Vi har en uge også med web, hvor det er fokus på, hvordan man opdaterer indhold på hjemmesider. Her er det her er det primært WordPress, vi arbejder med, hvor at man som deltager får sin egen adgang og får mulighed til at få fingrene lidt ned i maskinrummet. Og det er ikke fordi man skal lave en helt færdig hjemmeside, men man får simpelthen mulighed for at sidde og lege lidt med de forskellige opdateringsmuligheder, når man skal skifte og vedligeholde forskellige ting på siden. Man får også en basisintroduktion til søgemaskineoptimering, også kaldet SEO, og nogle analyseværktøjer i forhold til hjemmesides besøgende osv. Så der bliver også noget forskelligt indblik i den uge i forhold til webdelen. Personlig markedsføring, det er så 2 dage, som Jobvision har. Vil du fortælle lidt om det nu, Charlotte? Jeg tror, det kommer senere. Ja, det tager vi lige senere. Ja. Så det venter vi lige med at fortælle lidt om. Endelig så kan jeg sige, at vi afslutter med en eksamen eller en evaluering. Eksamen, det lyder som sådan et stort ord, men vi sikrer selvfølgelig, at man har fået det udbytte, som vi har haft som formål hele vejen igennem. Formål og målgruppe og adgangskrav, det har vi, formål har Charlotte snakket om. Så jeg vil fortælle lidt om, hvem der kan deltage, og det er sådan set, ja, det er jo åbent for alle, kan man sige. Men vi henvender os til flexjobber, personer på ressourceforløb eller personer på kontanthjælp. Og kurset har vi strikket sammen til de 15 timer per uge, og det er selvfølgelig for at tage hensyn til de udfordringer og skånehensyn, man nu har. I forhold til adgangskravene, så skal man have almen kendskab og erfaring med IT. Og det er blandt andet også Office-pakken. Man skal have almindelige gode danskkundskaber herunder, altså både skriftligt og mundtligt. Og det er selvfølgelig fordi, at det er jo vigtigt, man er ligesom virksomhedens talerør, når man kommer ud og sidder bagefter og skal lave opslag, blandt andet på Facebook. Hvis man har udfordringer i forhold til ordblindhed, så tager vi selvfølgelig en dialog omkring det, men så skal der være nogle helt konkrete værktøjer i spil, som kan hjælpe den enkelte. Så vi går ind og tager en vurdering af hver enkelt ansøger i forhold til, om det her det vil være et match, også fordi vi ønsker det mest optimale resultat for alle parter i den sidste ende. Ja, så vil Charlotte sige lidt. Hvad får du så ud af det, som deltager på det her kursus? Jamen det du får ud af det, det er, at du bliver klædt på til at kunne sælge dig selv til en virksomhed og stå for deres online markedsføring. Der vil både være fokus på den markedsføring af virksomheden, og så vil der være fokus på den personlige branding af dig selv og den værdi, du kan skabe for en fremtidig arbejdsgiver. Vi kommer ind på, hvordan at man søger job, hvad er det for nogle virkemidler, og hvad er det for en virksomhed, man skal sælge sig til, hvad er det for en virksomhed, man ønsker at sælge sig til, hvad er det for en arbejdsgiver, man gerne vil have. Og vi arbejder også med den online profil og det netværk, som man har i forvejen, og hvordan man kan udbygge det og synliggøre sig i forhold til virksomheder, så de kan se værdi i at ansætte dig efterfølgende. Du får med andre ord hands-on erfaring og viden til at iværksætte både virksomhedens og din egen personlige online markedsføring.
Fordelen for virksomhederne i det her, det er, at de får mulighed for at ansætte en kvalificeret medarbejder på et mindre timetal. Normalt så er det svært at finde kompetente medarbejdere, der er opdateret inden for online markedsføring og markedsføring generelt, og som kan arbejde få timer. Typisk så er det virksomheder som Judiths, man køber ind til sådan noget, og det er som regel dyrt, og så er det ikke altid, at man har en kontinuerlig arbejdskraft til at varetage det her. Så muligheden for at få varetaget de opgaver, der ofte er i små virksomheder, den bliver nedprioriteret på grund af mangel på ressourcer. Men for flexjob, eller ved at ansætte en flexjobber, så får virksomheden mulighed for at komme godt i gang med den online indsats, som for eksempel der kan være på Facebook. Og vedligeholdelse af Facebook, det kan sagtens varetages af en medarbejder med et mindre timetal, fordi at de også får kendskab til her online planlægningsværktøjer. En anden fordel for virksomheden, det er, at hvis man er nervøs for, hvad er det her for flexjobber for noget, og er man lidt usikker på, om det nu er en medarbejder, der kan løse den her opgave, jamen så kan virksomheden ansætte personen igennem FlexVision. Det er en ordning, som vi har lavet i JobVision, hvor at man kan sige, at vi lejer en flexjobber ud til din virksomhed for en periode til at få gang i den her online indsats. Og det betyder, at du sådan set bare får en faktura på de timer, som du har brugt på det. Og så får du mulighed for at se den her medarbejder an og se, at de også kan yde en kompetent og værdiskabende indsats for din virksomhed. Rent praktisk så er kurset tilrettelagt, så det er over 6 uger fordelt på 3 fastlagte hverdage med 15 timer per uge i alt. Der kan være hjemmeopgaver indimellem og mulighed for online sparring via Facebook eller Skype. Det kan være, at man har en off-day, eller der er nogle ting, som man aftaler på holdet, der skal prøves af. Det er jo et online kursus, så hvorfor ikke benytte muligheden til også at prøve online mulighederne af. Men hovedparten af dagene vil være med fysisk fremmøde. Kurset det bliver dengang afholdt i JobVisions lokaler i Aarhus, centralt på Marselis Boulevard. Og underviserne det er Judith, som I har mødt her. Og Judith hun har selv ansat en flexjobber igennem FlexVisionen, Helle, som I lige får lov til at hilse på senere. Og hun vil assistere i forhold til undervisningsdelen. Judith hun har flere års erfaring med undervisning, ledelse og coaching. Og derudover så står JobVision for 2 undervisningsdage i forløbet, hvor vi konverterer de markedsføringsværktøjer til et personligt, altså de værktøjer, som jeg har lært i forhold til at brande en virksomhed, dem konverterer vi til at kan brande dig selv som person over for virksomheder. Så er det vist dig, Judith. Eller hvad? Nej, det er stadigvæk mig. Fokus på indhold og læring. Jamen altså, for at vi kan give det bedste udbytte af det her kursus, jamen så vil der være maks 12 deltagere på holdet. Det her første kursushold har vist, at der skal planlægges efter den enkelte kursists udfordringer og behov og ønsker, om det er fysisk, psykisk eller rent læringsmæssigt og ønsker i forhold til, hvor man kommer fra eller gerne vil hen, så har Judith været smadret god til at tage hensyn og differentiere undervisningen, så det passer lige præcis til den enkelte. Det betyder også, at 12 deltagere det er et absolut maks, og for at vi kan starte op, jamen, så skal der være minimum 6 kursusdeltagere. Og det afsluttes som sagt med en lille eksamen, hvor at vi evaluerer kursistens indsats, men også sikrer os, at I får det med jer, som gør, at vi med ro i stemmen kan sende folk ud til en arbejdsgiver og sige, at de kan præstere et stykke arbejde.
Vi håber på, at der er deltagere nok til, at vi kan gå i gang den 8. november. Ellers så er startdatoen fleksibel, og vi håber, at vi får gang i kurset i hvert fald i løbet af november måned, så der kommer 6 deltagere der. Prisen for hele herligheden, det er 18.800 plus moms, og det kan du enten få betalt af din arbejdsgiver, eller så vil der være mulighed for, at du tager fat i en virksomhed, hvor der kunne være potentielt mulighed for at få arbejde, og tilbyder dem at komme i praktik efterfølgende et kursus, og selvfølgelig med håb om, og også en intention om, at du bliver ansat i jobbet, når du har vist, hvad du kan. Om det foregår direkte hos virksomheden eller igennem Jobvision, det hjælper vi også med at få afklaret i løbet af kurset. Så måden du kommer videre på i forhold til det her, hvis du ønsker at deltage i kurset, det er at gribe fat i enten Judith eller jeg. Så skal vi gøre, hvad vi kan for at råde og vejlede dig konkret i forhold til det, du har behov for. Lige nøjagtigt i forhold til det her med individuel vejledning i forhold til, om kurset det er noget for dig, så er det selvfølgelig vigtigt, at vi står til rådighed i forhold til at finde den bedste løsning for dig. Derfor er du altid velkommen til at kontakte os. I forhold til indhold og de her specifikke ting i forhold til kurset og undervisningen, så er det typisk mig, du kan tage fat i. Og i forhold til lovgivning og spørgsmål, så er det typisk Charlotte, som er den skarpe kniv i skuffen lige inden for det. Så du skal ikke tøve med at tage fat i os, hvis du mener, at vi kan hjælpe dig videre, eller hvis du har spørgsmål. Det er sådan, at du selvfølgelig vil kunne få tilsendt noget materiale, som du kan vise og tage med til enten din arbejdsgiver eller til din virksomhedskonsulent eller sagsbehandler for den sags skyld. Så skal du bare tage fat i os, så kan du få fremsendt noget materiale. Vi har lavet sådan en folder, som du kan efterfølgende få. I forhold til spørgsmål, så skal du selvfølgelig stadigvæk skrive dem her under, og ellers så vil vi lige prøve at høre her til sidst, inden vi slutter af, hvordan Helle har oplevet at deltage ved kurset. Hej, ja, jeg hedder som sagt Helle. Jeg kommer lige ind, så I kan se mig også. Jeg går på kurset lige nu. Vi har været små 2 uger tilbage. Og jamen, hvad har jeg fået ud af det? Indtil videre vil jeg sige, at det giver et rigtig godt indblik i, hvilke ting man skal tænke over, når man arbejder med online marketing. Der er mange ting, man skal have fokus på. For mig har det været vigtigt også at få nogle redskaber med i forhold til planlægning. Som flexjobber. Det kunne jo være, at du kun kunne være i en firmaet 2 dage om ugen, men de måske poster på Facebook 3 dage om ugen. Jamen, hvordan planlægger man sig ud af det, og hvordan gør man egentlig konkret? Og det har vi i hvert fald været omkring, og det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Fordi jeg tror, der er mange arbejdsgivere, som er lidt nervøse for at ansætte en flexjobber på grund af arbejdstiden. Og vi har også haft nogle øvelser omkring det med altså hands on, fingrene ned i småkagedåsen, som jeg plejer at kalde det, for at få øget det af, så vi ikke bare kommer ud i en praktik eller på et arbejde bagefter, ligesom siger, jamen jeg har lært noget på et kursus, men jeg ved ikke rigtig helt, hvordan jeg bruger det. Det synes jeg er en af de store værdier ved det her kurset, at vi får prøvet det af. Og også som Jule har været inde på, vores Facebook-gruppe, hvor vi kan øve med hinanden og for hinanden, og også dele sparring, links til noget eller en artikel vi har læst og også kan bruge efter de 6 uger, så vi ikke bare, jamen tak for godt kursus, skal du have det godt, så står man der,
men rent faktisk stadigvæk kan lære noget og øve noget. Og Julie har også været rigtig god til at putte nogle links ind i materialet, som at hvis man har lyst til at gå mere ind i, det kan være e-mail marketing, jamen så kan man læse videre bagefter, eller sidde lørdag aften med et glas rødvin og læse om det, hvis man vil det, så man ikke bare bliver kastet ud herfra, men rent faktisk stadigvæk kan være nysgerrig og undersøgende og blive bedre til det. Og så i forhold til de udfordringer, man har som flexjobber, som kursist, der synes jeg, det har været rigtig godt, at Julie hun har kunne tilpasse det sådan løbende. Er der noget, vi har synes, vi lige skulle gennemgå en gang, eller er der noget, det behøver vi ikke gennemgå så meget, jamen så tilrettelægger hun ud for det. Og det har hun været god til løbende i hele kurset at tilpasse. Og det er også rigtig, rigtig vigtigt i forhold til de praktikker, eller de jobs, man skal ud i bagefter. Hvis man ved, at man ikke kommer til at sidde med web, jamen så når vi gennemgår web, så kan man måske sidde for sig selv og gå mere i dybden med Facebook-annonceringen, eller lave noget strategi, eller et eller andet. Der er stadigvæk plads til det individuelle. Og så synes jeg personligt også, at det er rigtig godt, det materiale, vi får med herfra. Vi ikke skal bruge en masse energi på at sidde og tage notater, men man rent faktisk får noget materiale med hjem, så man også om måske et halvt år kan sidde, hvad var det nu egentlig lige vi gennemgik, og kunne læse det igennem, de notater man selv har skrevet på, de links der er, der også bliver lagt op i Facebook-gruppen. Og jeg synes det er rigtig, rigtig vigtigt også at slå fast, at denne Facebook-gruppe, den er lukket. Det vil sige, når vi laver dumme ting, vi øver noget for at lære det, jamen så skal vi ikke være bange for, at der er andre, der sidder og ser på det. Det er også på holdet og Judith, som kan se det. Og det er en god lille legeplads, synes jeg, at få prøvet tingene af sådan helt konkret, uden at være bange for at dumme sig. For det er rigtig, rigtig vigtigt også at tænke selv, at jamen, du skal ikke vide alt muligt, når du kommer. Det er derfor, du er her, og det er learning by doing, altså vi prøver tingene af, hvad virker ikke, og få snakket om det. Det synes jeg er super godt. Og så er det jo selvfølgelig også, som det er hele tiden med jobsøgning, meget vigtigt at være nysgerrig. Vi skal tænke lidt over hjemme, hvordan kan vi bruge det også i markedsføring af os selv, som Jobvision selvfølgelig kommer ind om. Det har vi ikke haft endnu på det her kursus. Og det synes jeg også bliver rigtig, rigtig sjovt, fordi en ting er at kunne markedsføre et firma eller et produkt, men rent faktisk at kunne markedsføre dig selv til en potentiel arbejdsgiver. For det er jo ikke alle, der har job, når de starter på kurset. Men det skulle det da forhåbentlig ende ud med, at vi alle sammen har, når vi er færdige. Ja, det har jeg jo så. Jeg er jo simpelthen så heldig at arbejde med det. Men ellers så, jamen, for mig har det i hvert fald en stor værdi, at det er noget brugbart, håndgribeligt, vi kan tage med. Ikke bare noget teori. Så vi er direkte klar efter de 6 uger til at gå i gang. Så ja, så vil Julie vel lige runde af. Jamen, det var jo fantastisk at høre Helle sige rosende ord om kurset. Det er jo meget heldigt, at hun godt kan lide det. Det jeg lige vil tilføje for lige at runde af her til sidst, det er det her med netværk. Det har faktisk været en enorm stor værdi under det her kursus, fordi en ting er, at man har en Facebook-gruppe nu, men selvom jeg vil sige, at jeg presser nok også kursisterne i nogle situationer, både fagligt og også sådan lidt i forhold til, hvad I skal kunne. Så vi er for længst forbi det her famøse begynderniveau, det kan jeg også godt afsløre. Men det er jo selvfølgelig, fordi der sidder nogle skarpe kursister, som er meget videnbegærlige og rigtig gerne vil vide mere og mere og mere. Så det stiller selvfølgelig store krav til underviserne også, og det er rigtig dejligt. Men det jeg synes i forhold til det her med netværk, det er i høj grad også, at efterfølgende, der tænker jeg også, at vi laver en overordnet Facebook-gruppe, hvor alle kursister, der har været igennem det her forløb, uanset hvor de er bosat hen i landet, kan komme ind. Selvfølgelig har hvert hold sin egen gruppe, men jeg synes også, at vi skal have en overordnet, sådan at man får mulighed for at spare på tværs af landsdelene.
og man har været igennem de samme elementer. Så det er i hvert fald også noget, som vi vil arbejde på, fordi jeg også fornemmer, at det efterfølgende netværk, det er rigtig vigtigt. Så ja, det var lige de ting, vi havde i dag omkring det her nye kursus i online marketing. Hvis du tænker, at det er noget, du skal deltage ved, eller du kender en, som måske har lyst til at deltage ved det, så tænk over, at vi starter i Aarhus, gerne i november. Så du er selvfølgelig velkommen til at dele alle informationer, du finder omkring det. Og så tag endelig kontakt til enten mig eller Charlotte, hvis det er, at du har brug for at få vejledning eller har yderligere spørgsmål. Det var vist det. Tak for i dag.